Mit navn er Ola, og jeg har været med som atlettræner i omkring 2-3 år. Det jeg laver, det er atletboksning her i klubben. Atletboksning, der kommer vi meget bredt på kroppen. Meget af øvelsen, der bruger vi vores egen krop mod os selv. De mennesker, der kommer herned, er nogen, der trænger til at komme lidt ud, prøve lidt noget andet, end hvis de ikke kan motivere sig selv. Jeg hedder Mette Hall, og jeg har trænet her i klubben i 12 år. Det tømmer simpelthen hovedet for trælse tanker, og så giver det bare det der kick. Det giver det der, at adrenalinen kommer til at pumpe, og man får det godt. Det er også vigtigt for mig, at folk de får succes, så at folk ikke kun kommer her 2 gange, og så er de rejebrækket og ikke kan være med mere. Når jeg bliver lidt ældre, end jeg er nu, så vil jeg simpelthen stadigvæk kan stå op og tage strømper på. Jeg vil ikke skal sidde nede på bænken for at snøre mine sko, og nogen de skal sgu arbejde lidt i det der træningslokale. Det er det, der driver mig. Efter en lang arbejdsdag, så er jeg træt. Jeg er ikke motiveret til at tage til træning. Når jeg kommer her, så har jeg faktisk haft så meget fysisk arbejde. Cirka 8,5 timer og gået 10.000 skridt. Men når man så kommer her, det giver velvære, det giver overskud, helt vildt. Og så er man bare klar til en ny dag.